Velkommen til Knud Lavard Center i Ringsted Kommune. Vi har 96 beboere på plejecenter og 130 medarbejdere. Jeg er gået op fra 32 timer til 37 timers tid. Jeg synes, det har været en stor betydning for mig, og jeg også ønsker mig i starten. Men jeg blev glad, da vores leder har sendt en e-mail, og jeg skrev med det samme. Jeg vil gerne deltage i den der 37 timer. Jeg kom til 28 timer til 37 timer. Og jeg arbejder en dag ekstra om ugen. Og så den ene dag er værd til hele huset, faktisk ud over min afdeling. Der er flere udfordringer til mig. Og så selvfølgelig, jeg kender alle de beboerne også. Beboerne bliver glade, når jeg ser de samme ansigter. Og så de er trygge ved, når de kommer derover og hjælper dem. Vi opsatte nogle præmisser for det at arbejde på fuld tid. Det var, at det var fuld tid. Man havde ikke mulighed for at få flere deltidstimer. En anden præmis var også, at man heller ikke kunne få længere vagter. Altså vagterne kunne ikke være længere, men man var nødt til, eller vi havde brug for, at man skulle arbejde flere dage. En sidste præmis har også været, og er stadigvæk, at de timer, man arbejder op til fuld tid, dem er man ikke sikker på, man har i sin egen afdeling. Men dem bruger vi der, hvor der er behov for det på plejehjemmet. I forhold til borgerne, så blev der udarbejdet fra medarbejdere og ledelse et spørgeskema om, hvordan borgerne godt kunne tænke sig at få indrettet deres hverdag, hvordan de godt kunne tænke sig at leve deres liv. Det tog udgangspunkt i også det, at det blev skæve vagter, at borgerne gerne vil lidt senere op, nogen vil gerne have bad om aftenen, så der skulle flyttes nogle opgaver også i forhold til, hvordan man fik hverdagen til at hænge sammen. Vi har faktisk tid til at lave noget aktiviteter med beboerne. Og så faktisk, vi vil bage nogle kage og pandekager også noget sammen med beboerne til aftenskaffe faktisk. Det er jeg glad for det. Jeg tror, det bliver næsten, februar det bliver 1 år faktisk. Det har været rigtig godt. Fordelen også med økonomi faktisk. Det er forskelligt. Også jeg blev bedre til at dokumentere. Jeg har masser af tid til at dokumentere alle mine ting. Jeg blev bedre til at lave aktivitet med vores borgere, og borgerne også føler sig trygge, når de ser kendt ansigt. De kommer tit til os og beder om hjælp faktisk. Jeg har prøvet det før. De er mere glade, synes jeg. De kommer og snakker så tit med os. Ja, hygger. Et af målene med at tilbyde, at medarbejderne kunne gå op i tid, det var også, at Marie gav udtryk for, at det skulle ikke være mere af det samme. At der skulle være plads til at løse de opgaver, som der ellers er i dagligdagen. Der skulle være plads til andet også. De bløde værdier, blandt andet, som du også nævnte, at så er der også tid til noget aktivering om eftermiddagen, eller på andre tider af døgnet i hvert fald, samtidig med, at opgaven kunne flyttes. Men det skulle være sundt at gå på arbejde, så det var ikke mere af det samme, men mere tid til den samme opgave, så man kunne gå hjem med ro i maven. I 2024 har 19 medarbejdere valgt at gå på fuld tid, og det betyder, at vi har nu 33 på fuld tid på vores plejecenter. Det svarer til, at vi har opnormeret med 3 fuldtidsstillinger. Det er egentlig ikke økonomi, vi har haft, fordi vi har ikke haft nogen vakante stillinger. Men vi har valgt at finde pengene ved at bruge færre eksterne vikarer. Vi har haft et mindre forbrug på 950.000 på eksterne vikarer i 2024.